Nå, men du kan se, vi selvom vi afprøver med det der. Ja, man kan godt føle, hvad du mener. Og så det kan godt fremstå lidt sadistisk og så videre. Nej, ikke sadistisk, det er ikke snakker om. Vi snakker om, at vi... Hvad hedder det? At lige meget hvad, når vi skal smide den ud, så kommer vi til at skade den. Ja, men det er jo sadistisk, fordi vi hiver den op for fornøjelsens skyld, og rent så skader vi den. Men sådan er fiskeri jo. Altså, det... Ja, jeg synes faktisk, kan ikke... det være. Du skal se, hvad for nogle billeder de der gutter, de viser mig. Ja, men du skal slå ihjel jo. Prøv at se der. Dit svin, Alex! Det er den samme. Dit svin! Den er ikke engang noget, den. Fuck. Fandme et godt sted. Ja. Lad være med at råbe for højt, så kommer Mohammed. Lige pludselig kan han gå på vand. Så stiller Mohammed så lige ved siden af dig. Han tager diagonalvejen lige. Tager tilløb. Ud kan han kaste dig dernede fra og rammer derovre. Det er sgu en god en, den der, Alex. Ja. Det er en god stær. Skal vi gå over og se den? Kom. Vi går lige over og tager et kig. I har sgu fundet stedet, drenge. Wow, den er god, den der. Det er en af de grove. Ej, hvor den sej. Ja. Jeg går lige taget på. Ja, så stor er den måske heller ikke, men den er stadig en god størrelse. Hvad tror I? Hvor meget vejer den? Den her? 5,5. Det er rimelig massiv, er den ikke? Det er altså det. Ja. Var du væk? Ja. Det var godt. Jeg har ikke fanget... Er det en beluga? Ja, den er meget bred. Kan se på munden. Okay. Ja, på munden. Nå ja, det er rigtigt. Den stikker fremad. Sådan en kæmpe stor mund. Ja. Diamanten, det er sådan en lille... Er der også fisk på derovre? Prøv at se det her, Maxim. Prøv at se. Chikanen. Ligesom en haj. Ja, men det første gang jeg så den fisk, hvad sagde jeg til dig? Ja, du råbte, det var en haj. Det er rigtigt. Hvad sagde jeg 5,5? Ja. Hvad? 5. Det er det, jeg sagde. Det er ikke en ny PR, men vi skal have det. Ja. Det er også et godt sted at udsætte den bagefter, så ja. Tæller på. Godt fokus på fisk. Ja, det er så lys, men kender Photoshop. Det er godt. Det er godt shot. Jeg filmede det hele. Sygt.